Det var det perfekte indbrud. Vi skal nemlig følge indbrudstyven Ib Langfinger på arbejde. Wow! These fuckers. Go ahead, Nicky. Go ahead, Nicky. It's gonna be all right. It's gonna be all right. Go ahead, Nicky. Go ahead. Just do it. Do it. Go there. Og hej. Jeg sidder og spekulerer på, jeg synes, der er meget sådan med folks navne, der siger lidt om den person, man er. For eksempel synes jeg, at Tim Vladimir, det lyder lidt af sådan noget, en russisk zar, der sidder og drikker te og vodka hele dagen. Jeg synes mere, det lyder som sådan en russisk nar. Altså, det er sådan lidt Tim Latterlig over det. Kan du ikke høre? Tim hvad? Tim Latterlig? Nej, hvis du virkelig skal kigge på nogle navne, som betyder noget, så synes jeg, du skal kigge på de der afrikanske atletikudøvere. Sådan en som Wilson Kipketer. Ved du, hvad hans efternavn betyder? Nej. Det betyder ham, som blev født på terrassen. Okay. Det er da meget fedt navn. Og så er der ham der, Robert Kiptanui. Kiptanui Andersen, ja, der. Hans efternavn, ved du, hvad det betyder? Nej. Det betyder ham, som blev født imod sin vilje. Sejt. Ja. Og så er der ham der, Moses der, Kiplimukevis. Yes, ham der, ikke? Hans navn, det betyder ham, som blev født, mens hans far var ude at bowle. Det er der ikke mange, der ved. Det er okay, vil du så høre det for... Og det her, det er ikke løgn. Vil du høre det for vildeste navn? Ja, okay. Okay, prinsesse Alexandra. Ja, det er ikke særlig. Nej, det er jeg godt klar, men det er heller ikke det navn, jeg er ude efter. Okay. Prinsesse Alexandra er altså ikke Joachims kone, men prinsesse Benediktes datter, prinsesse Alexandra. Okay. Hun skal giftes til næste sommer med en fyr, og ved du, hvad han hedder? Nej. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan sige det. Jefferson Friedrich Volker Benjamin Graf von Feil und Klein Elgut. Det er rigtigt. Det er noget, du sidder det er rigtigt, hvor har du det fra? Det står i det her blad, og jeg vil gerne have lov til lige at bevise det. Prøv at se, det står her. Grev Jefferson Friedrich Volker Benjamin Graf von Feil und Klein Elgut. Det er altså lidt et problematisk navn, synes jeg nok. Altså, det er surt at gå i byen og skal skrive under på de der dankortnotaer med sådan et navn der. Eller hvis man kommer hjem fra en julefrokost, for eksempel, og får et par for meget at drikke, man bliver stoppet i bilen, og politibetjenten spørger, hvad man hedder, ikke? Jefferson Friedrich Klein... bare stik mig den bøde, du. Okay, det er svært at skjule sine brænder. Men der er også nogle andre situationer, hvor det er virkelig bittert at have sådan et svært navn. Prøv at kigge her. Og velkommen her til landskampen, mine damer og herrer. Nummer 10, Thomas. Nummer 11, Ruben. Nummer 13, Jefferson. Ja, nu vi snakker om navne, så skal vi faktisk over til Palle Strøm, jo, som i virkeligheden betyder ham, som forguder ham Bundgaard der. Ja, jeg sidder og gør klar til studeriet. Faktisk så er Chris og Christian allerede parat. De er oppe og samle små sedler ind blandt publikum. Og så er der også gemt en lille ting i kisten, og den eneste, der ved, hvad der er i kisten, det er vores rekvisitør Mogens, der er undervist i standarddans under bordopstanden. Men det er jo lige meget. Nu skal vi over til Tim og Gorben. Jeg kan da lige indskyde en lille sætning her, fordi jeg ved tilfældigvis, at ordet Erling Bundgaard betyder den, som har fortjent at blive smurt ind i jomfruolie. Okay. Jeg ved ikke, om det har noget betydning her, men vi skal i gang med den første håndfuld. Ja, vi skal ud og se en arbejdsplads i Danmark. Vi skal møde William Erlandsson. Byen Hasle, tæt ved Aarhus. Vi skal i dag ud og kigge på et erhverv, som de fleste mennesker nok kender til, men som få ønsker at tale om. Nemlig erhvervet indbrudstyv. Her ved min side står Ib Langfinger, og jeg skal lige huske at sige, at Ib Langfinger er et navn, vi har givet ham, fordi han ønsker at være anonym. Jeg skal også huske at sige, at i efterredigeringen af det her program har vi valgt at forvrænge mandens stemme af sikkerhedsmæssige årsager. Og Ib Langfinger... Ja, det må du helst ikke kalde mig, fordi det hedder jeg i virkeligheden. Nå, så siger vi Bo. Nej, det er heller ikke så godt. Jeg har en tvillingbror, der hedder Bo, og han ligner mig ret meget. Så. Bent. Hvem er det? Bent, du har jo valgt at tage os med på en opgave i dag. Hvad er det egentlig, vi skal? Ja, vi skal ud og negle en video og lidt sølvtøj og lidt småpenge, hvis vi kommer afsted med det. Og jeg ved, at der er en speciel grund til, at du har valgt det her hus, og hvad er det for en grund? Ja, det er min tandlæge. Og hvorfor har du valgt netop din tandlæges hus? Ja, fordi jeg var til tandlæge her forleden dag, og så fortalte han mig, at han lige havde købt en ny video, og den vil jeg gerne have fingrene i. Okay, og du er sikker på, at han ikke er hjemme? Ja, han er til kongres i København.
Jamen, så synes jeg da bare, vi skal til at gå i gang. Du har taget et par små ting med, en hammer. Jeg har taget en hammer med her, ja. Og den er skide god at smadre vinduer med, simpelthen. Og så ved jeg også, jeg har fået at vide en ting om dig. Det er, at du altid har et par beskidte underbukser med dig inden i lommen. Og hvorfor er det egentlig? Ja, det rager ikke dig. Nå, jamen, så synes jeg da bare, vi skal gå i gang. Hvad er det første, man gør? Ja, og det man så gør, at man tager hammeren her. Og det er simpelthen bare en ganske almindelig hammer? Det er en ganske almindelig. Den er svensk hammer. Den er ganske almindelig. Okay. Og så sørger man for, at der ikke er nogen, der ser noget. Og så kommer det så bare lige smadret ruden, du ved. Sådan der. Og lige fjerne de værste. Sådan så man lige holder øje, du ved, med at der ikke er nogen i området. Sådan der, og så lige ind. Og så kan man åbne her. Ja, det var lidt hårdt, det der. Er du med? Ja. Ja, Bent. Så er vi så kommet op i det, som du vil kalde din tandlæges stue. Ja, det er det nemlig. Og hvad er det så, du egentlig skal til at gøre nu? Ja, nu skal jeg jo simpelthen bare i gang med lige at tage nogle ting. Der er lidt sådan noget sølvtøj her. Det går lige hurtigt ned i her. Sådan der. Der er ikke noget specielt. Du udvælger ikke noget specielt. Nej, det gælder bare om at lige hurtigt lige tjekke, om der er værdi i det, så ned i med det. Sådan der. Jeg vil, ja. Det er så stuen. Godt. Det er så stuen, og hvad plejer du at gå efter, når du er inde i sådan en stue som den her? Videoen. Det er videoen, jeg skal have fat i. Der er den. Ja, det er den der. Den skal jeg med. Tager du den lige? Ja, det kan jeg godt. Ja, der er jo ingen grund til at gøre det mere besværligt end som så. Husk lige at lukke døren. Hey, hvad med videoen? Klokken er 16:53. Du er anholdt for tyveri. Ja. Det her billede, det er sådan et billede, det er lidt skægt ved det, at det er taget ud igennem forruden på en bil, og så kan man så se bygningen der i baggrunden. Det er meget sjovt, fordi man er jo ikke vant til at se det fra den vinkel. Så her, det er så taget lidt tættere på, og tættere endnu. Hendes overkrop var en stor grødet masse. Kun brystvorterne fortalte, at dette engang havde været bryster. Hun havde ingen ben længere. Det, der fortsatte hendes underkrop, var kun betændte klumper af halvrødden kød. Nå, så tror jeg, vi stopper her for i aften, ikke skat? Men far, kan vi godt lade være med at slukke lyset bare i aften? Nå. Man kan sandelig godt høre, hvem der aldrig betaler elregningerne herhjemme, var. Og nu ikke noget med at tisse i sengen igen i nat, vel? Du ved godt, at vi har aftalt, at hvis du tisser i sengen om natten, så bliver du sendt i skole uden at komme i bad, og med en seddel på ryggen, hvor der står, spørg mig, om jeg er en tissegris. Ja, så kan du sidde derovre blandt alle dine kammerater i skolen og stænge som det svin, du er. Far siger jo kun det her, fordi det er til dit eget bedste, ikke skat? Onkel Theodor, han tisser også i sengen, og den dag i dag bliver lærerne nødt til at spænde ham fast til sengen, når han skal sove. Men det er måske sådan, du gerne vil være, hva'? Du vil måske gerne være ligesom onkel Theodor. Du vil måske gerne have, at far og mor spænder dig fast til sengen hver aften og giver dig en beroligende godnatsprøjt. Det er måske det, du vil. Nej. Skynd dig så og sov, min skat. Du skal op igen om 3 timer og gå med aviser, hvis altså uhyret under sengen ikke har fanget dig. Nu spiller jeg lidt musik for dig, så sover du bedre, ikke? Godnat. Og husk nu, min skat. Under krigen kaldte man din slags for en brystsvag bævrefisse. Der er mange, der kommer og spørger Gordon og jeg om, hvor vi skriver alle vores sketches og hvordan vi får idéerne. Der kan jeg så bare sige, at de fleste af vores idéer, dem får vi i fly, ligesom Bille August. Ja, så det kan godt være, at fordi vores sketches nogle gange er lidt lange i det, ikke? Så det kan godt være, at hvis vi så skulle tage med det nye hurtige tog der, efter at forbindelsen er kommet der, så går det jo langsommere eller hurtigere, så kan man skrive nogle kortere sketches eventuelt. Nå, er det fordi, du vil have korte sketches? Ja, fordi så kan jeg bare tage hjem og dyrke noget sex og skrive nogle sketches, mens jeg laver det. Det kunne du sagt, ja. Men jeg tænkte faktisk på, at Bille August, kan jeg vide, hvor han skulle hen, da han skrev Smilas fornemmelse for slud?
Sne? Det ved jeg ikke, men det har nok været en indrigsrute, tror du ikke? Jo, det har det nok været. Eller hvad med hende, der skrev Stjerner uden hjerner, for eksempel? Ja, jeg tror slet ikke, hun nåede flyet, faktisk. Nej, det tror jeg fandme. Men nu vi snakker om succesinstruktører, så synes jeg, at der er en instruktør her hjemme i Danmark, som lige springer frem i sindet. Det er Niels Malmros. Ja, ham der med Barbara. Han er fremme med Barbara, altså filmen Barbara nu, ikke? Og det var ham der fra Aarhus der, som lavede til de der drenge og kunskabens træ, skønheden og uddyret og sådan noget, ikke? Ja, men hvorfor har udlandet egentlig ikke fået øjnene op for ham og hans talent? Det forstår jeg ikke. Det ved jeg ikke. Vi har spekuleret lidt på det og tænkt, de fleste af os kender jo nok Batman-film, men vi kan lige prøve at se et lille klip af dem, for lige at huske, hvordan de ser ud. De fleste af os husker nok de her film. Men hvordan ville sådan en film se ud, hvis Niels Malmros tog til Hollywood og instruerede Batman og Robin? Måske sådan her. Hvor har du fået de her mærkelige briller fra, hva', Batgirl? Dem har jeg da fået af en, der hedder Robin. Jamen, hvad har du fået dem for? Det ved jeg da ikke. Jamen, ved du hvad, Batgirl? Vi kan ikke have, at du sådan går mod til at gave fra fremmede mennesker. Jeg er bange for, at du bliver nødt til at aflevere dem tilbage igen. Jamen, det kan jeg ikke, fordi han er taget ned til noget, der hedder Bathulen. Jamen, så bliver du nødt til at finde adressen på den der Bathule, og så sende den til ham. Vi vil simpelthen ikke have den her slags i huset. Vi ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor den Bathule er henne. Sig der, Robin. Prøv at spørge, hvad hans far går og laver. Prøv at spørge ham. Robin, hvad laver din far? Det er fordi, hans far faldt ned fra et telt. Har du nogensinde prøvet at lege rangerlokomotiv? Nej. Batgirl, prøv lige at komme her ind til mor. Ved du hvad, Batgirl? Jeg havde tænkt på, om du måske ikke havde lyst til at holde sådan et ungdomsgilde. Jamen, hvem skulle jeg invitere? Der kommer jo ikke nogen. Der er jo ingen, der kan lide mig. Ej, sludder og brøvl. Ved du nu hvad, Batgirl? Nu synes jeg, du skulle til at invitere 4 stykker af de sødeste fra din klasse til på lørdag måske, og så kunne du måske prøve at snakke lidt om det med Catwoman i morgen i skolen. Godt. Så synes jeg, vi aftaler det. Jamen, hun lød bare helt vildt ked af det, ikke også? Næste gang bliver det altså ikke mig, der ringer op til Batgirl og aflyser. Ej, skulle vi ikke til at slukke lyset? Hvad? Må vi ikke nok, Catwoman? Jamen, hvis mine forældre kommer hjem, så... Nej, det tør jeg altså ikke. Det kan også ses nede fra gaden. Kunne vi så ikke bare lukke øjnene, hva'? Kunne vi ikke? Men så må jeg altså også love ikke at kigge. Ved du, hvad MALMROS betyder? Nej. Ved du så, hvem der er det? Hey. Det er Niels Malmros. Det er ham, der instruerer det her lort. Nej, ikke ham. Ved du hvad, det er simpelthen bare så træls at sidde og tælle oceansk hele tiden. Ja. Det er bare for noller. Skal vi ikke lade arrangere lokomotiv igen? Nej, det klister. ...88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 97, 98, 99, hold da op, hvor er så mange af de der nogle trin. Det her billede, det er så taget ud igennem forruden af bilen, og man kan ligesom se bygningen der nede ude i baggrunden.
Og her der er vi så kommet lidt tættere på, og det er jo sjovt, fordi man er jo ikke vant til at se det fra den vinkel, vel? Og her der er vi så lidt tættere endnu. Og tættere. Og tættere endnu. Og meget tæt. Og tæt. Hvad så, tøser? Skal I med hjem til Shipka og have noget mantra? Hvad så? Skal I have noget hibiskus-te? Hvad så? Skal I med hjem og chante? Har jeg jo fortalt dig, Tim, at jeg var til koncert med Michael Jackson? Det er løgn. Det er rigtigt. Det har du da ikke fortalt mig? Ja, det har jeg. Det... Har du været til koncert med Michael Jackson? Ja, inde i Idrætsparken der. Hvorfor har du ikke fortalt mig det? Men det ved jeg ikke. Det har jeg bare glemt at sige, altså. Men det har jeg været. Det er da helt vildt, du har været til koncert med Michael Jackson. Ja, det er rigtigt. Hvad var I inde at høre? Jamen, okay, jeg var ikke sammen med ham. Altså, vi delte bare en taxa over. Altså, det var ikke... Okay, jeg troede lige, du sad og prøvede at bilde mig ind, at du kender Michael Jackson. Nej, nu gør du det, eller? Nej, jeg kender overhovedet ikke Michael. Hvorfor siger du det så sådan? Det lyder som om, du er venner med ham, når du siger Michael. Altså, lad os lige få en ting på det rene. Jeg er for gammel til at være ven med Michael Jackson, ikke? Altså, det... Nå, jamen, altså, hvis du tog din spejderuniform på, så kunne du godt... Ja, så har prøvet til, du kommer der skæg der. Se det, prøv at kigge. Hvad mener du så sådan? Nummer 1. Eva, for fanden. Vi siger, at vores aner ikke kan klare at komme på tv. Hvad siger du? Nummer 2. Eva, for fanden. Nå, så forstår jeg bedre, hvorfor du siger, at jeres forhold ikke var så stort. Hej. Nummer 3. Eva, for fanden. Ved du hvad? Sådan nogen som din slags skulle fandme have klippet klunkerne, du. Nummer 4. Eva, for fanden. Hej. Der er jeg her, Tim. Hej, jeg hedder Gordon. Hej. Ses på torsdag. Er det godt, du? Nummer 5. Parley, for fanden. Simon, hvor mange gange skal jeg sige det? Det er slut. Hey, we've got a problem here. Houston, we have a problem. Da Knud den Hellige ankommer her til katakomberne i Ribe, hører han en stemme det fjerne sige, dem med blå badebånd, badetiden er forbi. Så lægger han majestætisk sit blå bånd op på badekanten til skue for de andre badende gæster og snyder sig meget dristisk til et lille ekstra kvarter i bassinet. Ganske som i dag var det bidende koldt, og kong Christians soldater havde ikke spist siden frokost. En enkelt havde rejsning, og savnet siger, at en ærkeengel viste sig for dem og fortalte dem den nærmeste vej til kronen. Jeg ved ikke helt nøjagtigt, hvad de har fået at spise, men der kan være tale om en gang grød. Frisen her fortæller historien om, hvordan kong Christian blev kaldt til telefonen. Der blev hurtigt arrangeret en sammenkomst, og da regningen skulle betales, opstod der håndgemæng, for folk nægtede at betale samlet. Og det var umuligt for hushovmesteren at finde ud af, hvem der havde fået fisk. Men det var på netop dette tidspunkt, da kong Christian rejser sig op og beslutter sig for at afbestille sin rejse til det græske øhav. De efterfølgende dage var svære at komme igennem. Kong Christian, stadig med smertefuld rejsning, inviterer derfor slotsforvalteren på kroen til en bid brød. Køer blev slagtet, et får blev klippet, og 4 høns blev sendt til himmels for at symbolisere den tysk-franske alliance. Og det er netop det, som vi i dag kender som Arte-ordningen. Nej. Så skal vi se lidt på morgendagens programmer.
20.00 sender vi forbrugerprogrammet Gør det så. Peter Rygaard viser, hvorfor det er federe at lave en vandspar af piberenser, end det er at være skuespiller på dagpenge. 20.35 sender vi Kender du typen, og ja, det gør jeg faktisk. 21.05 er det tid til natbassen. En kælen Lars Klingert masserer din subwoofer. 22.55 sender vi så debatprogrammet Tæt på. 23.00 sender vi Tættere, 23.35 Helt tæt og 23.95 Tæt. Men nu er det tid til TV-avisen. Så skal det handle om vejret, som efter sigende skulle blive koldt i morgen. Så kunne det jo være interessant at høre, hvor længe det var ved. Ja, som vi kan se her, så er billedet jo taget ud igennem forruden på en bil, og det er meget sjovt at se, fordi der er så bygningen i baggrunden, og man er jo slet ikke vant til at se det fra den vinkel af, så det er meget sjovt. Her på det her billede, der kan man så se, der er vi så lidt tættere på endnu. Her kan vi desværre ikke blive. Vi skal nemlig over til stutteriet og Palle Stryg. Hjertelig velkommen til stutteriet. Vi starter med at lege en leg, der hedder Hvad er din drøm? Men inden vi gør det, så skal jeg lige bede Christian om at finde en statist til aftens store statistbemærkning og en chance for at blive opdaget på national tv. Men nu skal vi til Hvad er din drøm? Og jeg sidder her med et tilfældigt menneske. Har du en drøm eller noget? Ja, jeg har altid drømt om at se min dansklærer nøgen. Du har altid drømt om at se din dansklærer nøgen. Det er jo et ærligt publikum, det må jeg sige. Ja. Hvem af de 3 skuespillere, der står dernede, kunne du tænke dig at skulle have den drøm? Jo, det skulle jo nok være Gordon. Gordon? Ja. Nu skal vi se, om det kommer for tæt på noget, der er sket virkelig. Det ved jeg ikke. Men Gordon, du har altså en drøm, der hedder om, at du gerne vil se din dansklærer, din gamle dansklærer nøgen. Eller dansklærerinde, eller hvad er det? Dansklærerinde, ja, det må du selv finde ud af. Så skal vi skal have en sætning til aftens statist, der står klar dernede, og jeg skal bede publikum om at råbe en sætning. Hvad skal han sige? Skal du have den fede skideren? Undskyld? Skal du have den fede skideren? Det tør jeg slet ikke gentage. Er der andre bud? Snabel. Har vi andre? Nogen har set Julemanden? Brug tandtråd. Jeg tror, vi tager den sidste. Brug tandtråd, så får vi også lidt pædagogik ind i programmet. Og ellers så skal vi have Gordon og hans lille drøm. Værsgo. Ja, kan jeg huske, da man gik i skole? Ja. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Nå, det er du fuldstændig glemt. Ja, det er fuldstændig glemt. Altså, hvad for en skole tænker du på? Ja, jeg tænker på folkeskolen. Nå, folkeskolen, ja. Kan du huske det? Nå, du går stadigvæk, ja. Nå! Det var en dejlig tid. Vi havde en dansklærer. Hold da kæft, en krabat, mand. Ja, kan jeg vide, hvad han laver i dag? Ja, for søren dag. Ja. Hvad står der og laver? Det ved jeg ikke. Jeg har bare så ondt i mine tænder. Han er stadig ondt for tænder, og han ser ældre ud, end han egentlig er. Ja, Marta, jeg har en, som du skal møde her. Brug tandtråd. Var det bare det? Hvorfor havde jeg ikke tænkt på det? Ja. Min dansklærer, han brugte altid tandtråd, og jeg har sådan et inderligt ønske om at kun at se ham iføre tandtråd. Altså helt nøgen og... Helt nøgen? Ja, jeg ved godt, det lyder latterligt, men altså, han havde den sjoveste krop. Jeg ville så gerne se, hvordan det ser ud i dag, altså, det må jeg sige. Grust! Altså, skulle det bare være tandtråd? Kunne han ikke have bare en lille bitte ting på? Er der noget galt med dig, Simon? Nej, overhovedet ikke. Jeg tænder bare på tandtråd. Altså, og jeg kan fortælle jer, hvorfor. Altså, nu skal I se her. Det lyder måske underligt i jeres ører, men tandtråd og nøgenhed, det er... Ja, prøv at se her. Det er jo... Min dansklærer, for fanden. Hvad er han? Lad os tage tøjet af ham, for helvede! Hvad er
Ja, sådan kan det gå, ikke? Ja, det viste sig jo, at tingene gik op i en højere enhed, og tak til Kent Nikolajsen fra TV-sporten, som det jo var. Det var ikke hans dans der. Men nu skal vi over til anden del af familiefesten, som var løs i anden del af studeriet, der hedder familiefesten. Og til det skal jeg bede Christian om at blive på sættet, og de 3 andre statsuddannede skuespillere fra vores pengeuddannede skuespillere om at få hemmelig identitet, som Christian skal forsøge at gætte. Han skal også have en afslutningsbemærkning fra vores lille Bogle. Jeg tager en tilfældig en, skulle jeg aldrig have gjort. Der står nemlig, og der står, hvor svært kan det være? Hvor svært kan det være af aftens afslutningssætning til Christian Damsgaard? Ja. Og ellers er vi parat til at gå i gang med familiefesten. Værsgo. Ah! Er det dig? Satans. Kom ind. Hej. Hej. Alle er bare vilde med mig. Jeg ved ikke. Jeg har jo ikke gjort noget, vel? Nej. Det er bare et helvede, ikke? Jo, du har heller ikke lukket døren, jo. Men Men altså, jeg ved bare ikke, hvad skal jeg stille op med det, ikke? Ja. Altså, kan du ikke? Jeg siger jo bare, som jeg siger, ikke? Og så bliver jeg pukket på hele tiden, ikke? Jo. Sæt dig ned og læse i et blad, måske. Jeg åbner lige døren. Det er altid mig, der skal læse i det blad. Ja, undskyld. Kom ind lige ind. Hejsa. Hej. Hvad siger du? Er det meget flot, eller hvad siger du? Jeg tænkte på at lave noget regndans, og sådan noget med noget regn og lidt regn, og så kommer jeg ud her, så kommer trolden pludselig frem, og så kysser de hinanden og danser i meget, meget lang tid sammen. Er det ikke bare typisk mig? Så slår jeg lige op på en side med en hest på. Men, det er sjovt, jeg var meget træt før, nu er jeg egentlig meget frisk. Undskyld, du har ikke en håndvask, vel? Jeg har sådan lidt slask på fingrene. Jeg mødte lige nogle børn her udenfor. Hvad? Hold kæft, prøv at se derovre. Ja. Prøv at se. Ja. Ja, er det ikke noget at drikke? Bare typisk. Han ser det meget sød ud, synes jeg. Ja, så er det så, at jeg vil bede dig møde en af mine meget, meget gode venner eller veninder. En balletdanser. Balletkoreograf. Noget i den retning. Okay, ja. Nej, hold op! Ikke om mine venner, jeg vil ikke have det. Det må du ikke, Dr. Jekyll og Mr. Hyde. Hvad siger du? Nej, jeg sagde ikke noget. Hvad siger du? Nej, jeg sagde ikke Hvad kalder du mig? noget. Du er rimelig... det ved jeg ikke. Hvad siger du? Ikke noget. Skal jeg gøre med dig, ligesom jeg gjorde med de børn der, og de børn, jeg mødte for... Og alle hestene! Du må være seriemorder. Jeg ringer efter politiet. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre anderledes, vel? Nej. Jeg gør jo bare, hvad jeg gør, ikke? Jo, jeg kan godt forstå det. Men hvad er det lige nøjagtigt, du gør? Det jeg gør, ikke? Og det smerter mig, og det får min hverdag til at føles tom og trist. Er det noget med, at du altid påtager dig skylden for alting eller sådan noget? Det kan man godt sige. Men man kan på den anden side også sige, at det med smerte, det får det bare til at løbe koldt ned ad ryggen på mig, når jeg tænker på mig selv. Jo. Ved du hvad? Ja, du må have det rimelig hårdt. Tag noget at drikke. Gud. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan bunde. Ved du hvad? Hvor svært kan det være? Hvad fanden er du, piger højde? Du kan have ondt af mig selv. Nå, for helvede. Du havde ondt af dig selv. Du havde ondt af dig selv. Ja, så lykkes det næsten, og derfor så kan jeg give jer alle sammen 600 point på nær Christian, der får en Erling toppet af en Carsten Fischer. Nej! Der var, hvad der var. Kig med, hvis jeg løs.